Sikkerhed ved brug af motorsav er vigtig. Denne film giver dig en enkel indføring i sikker håndtering samt vedligeholdelse af stil motorsav. Du får også at se, hvor vigtigt det er at anvende rigtig sikkerhedsbeklædning, før man går i gang med arbejdet. Første trin er at fylde saven op med miljøbenzin og kædesavsolie. De fleste stilsav har værktøjsfri åbning af dækslerne. På nogle få modeller medfølger nødvendigt værktøj til åbning af tanddækslerne. Det er vigtigt at bruge miljøbenzin, der er specielt udviklet til motorsave, og kædesavsolie, som kan købes hos de nærmeste stilfaghandel. Husk altid at fylde kædesavsolie på, når du tanker benzin på saven. De fleste stilsave har værktøjsfri hurtig stramning af kæden. Løsne dækslet en omgang, stram eller slægt med skruehjulet til kæden er rigtig strammet op. Kæden skal kunne rotere let på sværet. Stram dækslet, og saven er klar til brug. Save, hvor der skal bruges værktøj, er det nødvendigt at løsne dækslet med den medfølgende kombinøgle. Stram kæden ved hjælp af strammeskruen. Placeringen af denne skrue kan være forskellig fra model til model. Se efter i instruktionsbogen til den aktuelle savmodel. Stram dækslet og tjek, at kæden er rigtig strammet op. Den vigtigste sikkerhedsdetalje på saven er kædebremsen. Når kædebremsen aktiveres, som f.eks. ved kast, stopper kæden på en brøkdel af et sekund, og man undgår farlige situationer. Træk kædebremsen tilbage, og saven er klar til brug. For at opnå optimal skæreeffekt og for at reducere slitagen på motoren, skal man udskifte en nedslidt savkæde. Dette gøres nemt ved at afmontere dækslet. Tag den gamle kæde af, på med den nye kæde og skru dækslet på igen. Stilsav har etgrebsbetjening til alle funktioner på saven. Stop, start og sjork. Håndtaget på saven er også udstyret med gasspærre. Sørg for at have et solidt greb om dette for at bruge gasbetjeningen. Sæt betjeningspælen i sjorkstilling. Træk i snoren til saven tænder. Flyt så pælen et trin op. Træk i snoren til saven kører. Brug gasgrebet for at få saven til at køre i tomgang. Saven står nu automatisk i arbejdsposition. Saven stoppes ved at sætte pælen i øverste position. Den vigtigste vedligeholdelse på en motorsav er at holde luftfiltret ren. Åbne det bagerste dæksel, tag luftfiltret af og blæs det rent. Sæt filtret og dækslet tilbage på plads. Vedligeholdelsen er helt værktøjsfri. En sikker procedure til start af saven er som følger. Venstre hånd holdes på forreste bøjle. Den bagerste bøjle stikkes mellem benene, højre hånd på startsnoren og træk til. Det første man gør, når et træ skal fældes, er at bestemme fældretningen. Sørg for, at der er ryddet omkring træet, og at der er en flugtvej, hvis træet skulle glide bagud. Læg forhugget i den retning, som træet skal fældes. Skær først skråt oppefra og derefter vandret. Derefter skæres hovedsnittet fra træets bagside. Pas på, at fældekammen er lige for at opnå den optimale fældretning. På lidt større træer bør man benytte fældejern eller fældekile. En repetition viser, hvad der sker. Pilen i billedet viser fældretning. Først laves forhugget til træets fældretning. Først skråt, så vandret. Derefter ind fra bagsiden frem mod fældekammen og ud med saven. Indsæt kilen. Derefter skæres hovedsnittet fra siden en anelse under kilen. For at undgå arbejdsulykker er brug af sikkerhedsudstyr meget vigtig. Fuld udrustning består af støvler, bukser, jakke, handsker og hjelm med høreværn og visir. Dette er en billig forsikring, hvis der skulle opstå et uheld. Dette eksempel viser, hvor let en motorsav skærer igennem et par almindelige bukser.
Er du derimod udstyret med sikkerhedsbukser, sker følgende. Savkæden stoppes umiddelbart af indlægget i sikkerhedsbukser, når du undgår alvorlige skader. STIL anbefaler derfor alle brugere af motorsav til at investere i sikkerhedsudstyr for at være på den sikre side, uanset hvad du bruger saven til.